Helt sikkert. Fordi nu er det ligesom bedre, når han træder ind under sig, men nu kan du også komme lidt længere tilbage, men prøv at bede ham om at træde rigtig ind under sig, før du sætter ham i tylt. Fordi man kan sagtens se på den måde, at han bevæger sig på, at han godt kan, men det er bare lidt hårdt for ham. Men det er heller ikke, han har ikke nogen hverken en god eller en dårlig side. Begge siderne er lige gode, ikke? Men prøv måske at hæve hænderne, sådan, så du får ham løftet lidt fortil. Og løft hænderne, sådan, så du får ham løftet lidt fortil, fordi ellers så falder han meget sådan ned. Og så bare lægge benene sådan der godt tilbage. Der var lige et par stykker der først, men han træder. Nu! Fint. Altså, der er også flot løft på, faktisk. Nu smuttede han fra dig. Bliv ved med at holde ham på sådan en bøjet vold. Du kunne godt mærke det, ikke også? At det var anderledes med, at han ligesom kom ind under sig. Nu traver han med bagbenene. Nu traver han med bagbenene igen. Schenkel, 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 schenkel. Er det hårdt? Det er klart bedst, når du har ham på vold. Sådan, fint. Ja, men ja, det gør det. Men det er jo lige det der med at få det